That is it. Her du, Bertil. Har du der er hul til lunten, og så tager den her. Der er hul til lunten her. Den der her på den her lade. Du passer på derovre. Jeg tror ikke, vi har haft det her, hvad der er tilbage. Okay. Det har været... det har været virkelig længe. Det har taget en time nu. That's crazy, man. Ja. Det her, det er, hvad der er tilbage. Kan vi finde et batteri, de passer ned i? Er du okay der, Basil? Ja, hvad er det? 25? Ups. Nice. Look. I almost shot her ass at us. Sounded like it. Kunne det ikke være federe på at tage den længere væk? Jo, men nej. Og du skal heller ikke, nej. Du skal ramme nej i begge ringe. Jamen det gør det. Nej, den gør ikke. Længere væk. Yeah, that's probably it. Yes. Ja, det er min, det der. Jeg ved ikke, hvor meget du skal føre. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget du skal føre af, men altså. Skal vi ikke tage den længere? Ja, ja. Hey, ikke skyde med her, hvis det er Bare ordentligt, man. Nobody. Det var ikke godt. Har du lighter? Ja, jeg har en lighter. Ja, så kom tænd. Jeg er her. Adam tænder. Hvorfor er I i gang derhen? Hey. Adam I don't know. for de der små, der ikke går helt. Nej, vi kører ikke her, så stopper vi bare. Ja. Men altså, jeg gider ikke noget pis med det. Nej, det er godt. Så der er ikke noget pis. Den står rent som den skal. Ja. Godt. Den kan ikke holde den lige rundt, mand. Nej, det er okay. Jeg ser, der er sgu ligeglad. Ej, hold da kæft, mand. Det er pis ligeglad. Ja, der var nok corrugator, Molly. Jeg har en lighter her. Det har jeg også. Hvem vil tænde? Nej. Jeg kan godt tænde. Det vil jeg. Nu kan I tænde. Ja, det er fint. Altså, må jeg godt tænde? Okay, everybody run like hell. No. Ikke hold. Sidste, drengen, og så gider vi ikke mere. Jeg har 2 bomberør tilbage. Det er det, jeg siger, det er de sidste, så gider vi ikke mere. Kasper, jeg er fandme bare, jeg er bare ligeglad. Nej, vi er ikke ligeglade. Wow! Hey Kasper, kom nu, mand. Var det 5 skud? Ja, det tror jeg. Jeg talte. Hvad er vi så? Er det de sidste? 2 mere. Skal vi bare tage 2 på en gang? Det kan, tror du kan det? Ja. Ja. Har du lys? Adam? Ja, jeg er lys. Jeg er ikke lys. Den der. Nej, ikke langt.
Bare samtidig, mand. Ja, Kører du efter? ja. Ja, hvad Kan du ved holde jeg den hvad? der, så kommer der lige. Ja, jeg holder. Jeg har en god lighter. Man skal bare skrue op og ned på gassen. Jeg kommer ikke. Jeg kan ikke tænde to på en gang. Lad mit. Oh. Here. Okay, a little bit too close. Yeah, the last one left. In the blue box. I good food to that. Yeah. Er vi mere i den blå kasse af alt det der småtteri? Maybe. On fire? Yeah, okay. Kan du ikke tage det så? Ja, jeg planer til, når jeg planer til på, når den er tændet. Okay. Så kan vi tænde en af de der. A little bit too close, okay. Det er jo lige meget. Det er jo ikke vores hus. Det er tæt på. Det er dejligt. Det er dejligt. De kommer ikke skyde for det. Det er jo fordi, du har sat den, så de skyder op i. Okay, tag det, jeg skal gå til. Skal jeg gå op og tænde? Yeah, they're gonna set all box on fire. Hele vejen ned. Ja, jeg tror ikke, der er mere. Jeg tror, at Adam og Laurits skyder det sidste af nu. Hvad er det? Kan I ikke bare blande det? Så skal Laurits. Kan I trykke lidt over? Jeg tror, holde den. Herovre. På cykel. Det skulle alligevel ikke være. Ja, bare læg det bare ned. Det er ikke der, men så er det der. Pas nu på. Hvor fanden? Hvad er det? We're gonna set the whole box on fire. Det er en god idé. Men så pak det ud. Hvad med de der brune? Det er nok noget lort. Det tror vi sammen. det hele, de bare fælder fyrer vi dem også på en gang? Men hvis I nu pakker det hele ud. Er det bare alt på en gang, eller hvad? Alt over i det her hjørne. Men hvis I nu lægger det over det hjørne. Skal vi så prøve at tænde med forskellige steder, så det er større chance? Hvad er det her? Fordi vi har vel et par lejre. Har vi det, eller hvad? Jeg kan ikke tænde. Det er lang tid siden, jeg har set dem her med flasker. Same. Eller dem her, det er fandme også lang tid siden, jeg har set sådan noget. Okay, just. Så jeg ikke sige mange steder. Jeg tror faktisk ikke engang, der er så mange, der fyrer raketter ind her. Det er rigtig... Det er altid der var sådan noget. Det er en på en gang. Hvor er det jo ikke noget? Det her er sådan en knaldsnor. Det tænder vi det hele med. Ja, så sætter vi det hele i hinanden. Hjernekasse. Ja, okay, skal vi gøre det? Nej, vent lige. Vi skal have alt det her op. Så skal jeg kaste den ud og lægge den ud. I den her? Ja. Det kan bare være vildt. Prøv at se, Adam. Ja. Vi skal have alt. Kan du lige holde dem her? Jeg holder den. Der er ikke noget i den der. Skal vi lægge over den ned? Nej, nej. Prøv at se, dem her, der skal lige med. Hvad har vi? Vi er de to. Der mangler lige noget nyt. Kan du holde lyset? Du er ikke med dem. Har vi sådan lidt over de hjørne? Ja. Hvad med de andre? Men vi skal have meget Ja. Adam, det skal ude på vejen. Det duer ikke det der. Julegangen. Og det er de gode gamle kuglehedshuer. Should we just dump it all in the road? Ja,
No, Det her det er plastik. Det over here. er farligt. Nej, det er farligt. Det lugter bare. Jumping jacks. Ja, jeg There's a ton of them. lige at dumping jacks som også. Jeg har en starter. Me too. Jeg har en starter. Jeg har også en. Me too. Jeg ved ikke, om vi alle sammen bare skal sætte noget i gang. Jeg tænker bare, at I bare skal fyre et eller andet af, der giver mening der i midten. Dumping jets. Men vi er bare enige om, at I går væk. Er vi enige om det? Ja. 3. Nej, hvad med telefonen? Du starter med den der. Den holder jeg. Okay. Nej, vent lige. Jeg tror, jeg tager den her. Så I starter alle sammen med et eller andet, og så væk. 3, 2, 1. Bare lad den være. Ja, den der. Har du den der? Ja. Wait a minute. Tænder sådan en der. Fuck, løb. Det synes jeg var fedt. Det er det der. Yeah, it was all of it. Oh! No, really? Jeg tror, det var det. Some burnt charcoal. Jeg tror, det kan det. Det går kæmpe, drenge. Det er altid det, man skal gøre, hvis man ikke er på det. Nej, vi skal væk. Vi træder ikke på det. Nej, man træder aldrig på fyrværkeri. Hvis jeg var Ja. knaldperler. Tak. Nu går jeg bare ind for